Hej med jer. Jeg hedder Jakob. Og jeg hedder Anne. Og vi kommer fra Danmarks digitale ejendomsmægler, Estaldo. Jeg ved ikke, om I nogensinde har tænkt på, hvor mange ejendomsmæglere, der egentlig findes i Danmark. Det har vi. Vi har også talt dem. Der er 1461 styk. Og det kan man godt blive lidt forundret over, at de ligger på alle gadehjørner og i alle byer, når nu vi er så digitaliseret. Man kan også godt tænke lidt over, hvorfor det skal være så dyrt, når man skal sælge sin bolig. Jeg har bygget tech i det meste af mit liv. Og jeg har været ejendomsmægler i 13 år. Vi klarer alt det, en traditionel ejendomsmægler gør, bare du klarer fremvisningerne. Fordelen for dig som kunde er, at du kun betaler 12.500 kroner og sparer op imod 80.000 kroner på dit boligsalg. Som I kan se på vores første planche herovre, kan vi med vores digitale koncept sælge boliger i hele Danmark fra et centralt kontor. Ja, vi har gjort det. Vi har bygget vores egen IT-platform, hvor vores ejendomsmæglere kan arbejde langt hurtigere og langt smartere med de sager, som vi har inde. Og på den måde så er vi på halvandet år blevet den 10. største ejendomsmæglerbutik i Danmark. Det giver os i år en omsætning på ca. 6 millioner kroner, som vi forventer stiger til omkring 20 millioner kroner næste år. Vi er her i dag, fordi vi har brug for hjælp til at skalere vores B2C-platform først i Danmark og efterfølgende ud i resten af verden. Hvad hedder du til efternavn? Nøje Nørgaard. Ja. Så ved jeg også godt, hvem du er. Okay. Ja. Ja. Du fik at placere dig. Hvad var det, du lavede før? Jeg lavede en virksomhed, der hedder Penneo. Præcis. Ja. Det er din skyld, vi ikke laver andet sted at skrive under, hver eneste gang der er pause på alle mulige åndsvære digitale dokumenter. Ja. Undskyld. Hvad er værdiansættelsen på Penneo i dag? Den er lige omkring milliard. Fældig godt gået. Tak. Håber selv, du fik noget ud af det. Du solgte ikke i 17, vel? Nej. Det var godt. Beholdt min egen del, ja. Så det vil sige, du er her ikke for pengene? Nej. Så alle investorer, du er med inden, det er nogen, du mener kunne bidrage med noget ud over penge? Ja, vi har også sagt nej til investorer undervejs. Hvor mange har du med? Altså investorer? Ja. Vi har 14. 14? Ja. Jamen det er jo fedt. Det er den største, iværksætterstjerne, der har stået, tænker jeg, i alle 7 sæsoner her og pitchet. Ja. Bygge en forretning op, der er en milliard værd. Det har vi altså ikke set før. Og et kendt navn i iværksætterverdenen, vil jeg så sige. Så du er meget ydmyg omkring dig selv. Ja, nordjyde. Ja. Ja, sådan er vi. Ja. Ydmyg. Ej, Jacob, den der båd, den kan du ikke hoppe med på. Jeg har jo prøvet at bygge sådan nogle platforme her før. Blandt andet været co-founder af Bilbasen, og også hjulpet til i Autobottler og MyBanker og forskellige andre steder. Så det er jo et marked, jeg brænder for, og føler, jeg kan hjælpe jer med. Jeg har aldrig købt mig ind i noget med 1,5%, fordi det vil ikke retfærdiggøre en særlig sådan stor involvering. Mm. Så bare sådan for at åbne ballet, så tænker jeg, at bud på 5 millioner for 20%, måske kunne være interessant. Det matcher jeg. Jeg giver 2 bud. Jeg byder 6 millioner for 20%. Eller 1 million for 5%. Du har en stor tegnebog med i dag, Jesper Buch. Brug MobilePay. Lad os gøre det lidt mere interessant. Jeg vil godt byde jer 5,5 million for 20%. Jamen skål. Jamen skål, ja. Vi får da varme herinde i dag. Ja, den bliver lidt varme, ikke? Jeg tror faktisk, det er det højeste bud, jeg nogensinde har givet. Det er mange penge. Er 6 millioner? Det er 6 millioner mange penge. Hvor mange år der gik, før man tjente 6 millioner? Jamen, det skal man slet ikke tænke på. Nej. 10% for 3 millioner. Er der nogen, der vil være med på den? Jamen, I kan godt slippe 15. Og der er gode kompetencer ned den dag inden også. Så jeg synes, I skal forholde jer til 15% for 4 millioner. Mit solobud på 1,5 for 5 står også. Okay, så står mit solobud på 2,75 for 10% også. Hey, jeg har ikke taget et solobud. Har du solobud, Jacob? Nej. Vi tager dig. Vi tager Jan. 10% for 2,75. Ja, sådan der. Det er flot. Sådan. Bravo. Og det er en high five.